Det er søndag morgen, og vi er lige ankommet til pladsen. Det er godt nok rigtig stille her til morgen. Men temperaturen er fin, den er 12 grader. Klokken er omkring 6:45, og vandstanden den er lidt over normal vandstand. Vi står inde i fjorden, og lidt klassikeren vi prøver med i 23 gram. Så lad os se, om der skal være noget i dag. En lille havre på. Den er godt nok ikke stor, men der sker der noget. En lille havre. Prøv at få den fri her, uden at... Så. Dejligt. Jeg har fisket en halv times tid, og ja, for lidt siden der fik jeg en lille havre, så det var helt perfekt. Vinden har taget en lille smule til. Så nu er det da ikke fuldstændig spejlblankt, men en lille smule bevægelse i overfladen. Det smådrøber lidt lige nu, og der skulle også komme lidt regn. Ikke voldsomt. Det er lidt sjovt at se, at YR sagde, at der skulle komme rimelig med regn. Lige en halv time, og DMI sagde, at der skulle komme 0,1. Så det er helt fint. Vi kan sagtens tage lidt regn herude. Det er helt okay, og så er der blevet lovet, op ad formiddagen er der blevet lovet ren sol, så det ser vi også frem til, at vandet kan blive varmet igen en lille smule op. Men perfekt start på morgenen her, med en meget lille havre, men skønt, der var lidt, og nu må vi se, om der ikke skulle dukke lidt mere op. Vi håber, men følg med. Så var der bud efter det igen. Nej, den røg af. Hvor ærgerligt. Den huggede også rigtig forsigtigt. Man må sige, at det er noget af et vejrskifte, vi oplever. Da vi kom, der var der fuldstændig havblik og ja, meget, meget stille. Til der gik det ved jeg ikke, en halv time, tre kvarter, så begyndte der at komme lidt bølger på. Og så kom regnen, og så har vi haft de sidste tre kvarter, har vi haft forholdsvis blæst og regn. Og det er det første, jeg mærker, efter jeg fik den lille på,
Men det har været, ja, det har været dejligt at være ude indtil videre, og forhåbentlig bliver vi ude mange timer endnu. Men den her, der lige huggede her, det var godt nok, det var godt nok rimelig forsigtigt. Det var ikke et hårdt hug, det var sådan rimelig forsigtigt taget. Det var lidt ærgerligt, at den ikke rigtig blev på, men lad os se en gang, om der ikke skulle være flere derude. Så vi bliver ved med at fiske, og så håber vi på, at der godt kunne være en fisk mere. Så er det pausetid for mit vedkommende. Vi har fisket i nogle timer nu, og Søren er lige gået ud der, hvor at jeg mærkede fisk før, men desværre hoppede den hurtigt af igen. Vejret er stillet noget af, vinden er, det vil sige ikke vejret, men vinden den er stillet noget af. Det er måske sådan 4-5 meter vest-sydvest lige nu, og bølgerne har lagt sig lidt. Det regner stadig, og skal regne i hvert fald den næste måske time til halvanden. Og så er der fisk på nu. Det er skønt. Så var der noget igen for ham. Det var dejligt. Den så ud til at hoppe af igen desværre, men der var fisk, så det var fedt. Det var godt nok ærgerligt, den hoppede af. Men perfekt sted, og udover at det regner, så er det jo super vejr. Det er lettere grumset vandet her. Der hvor vi startede, der var super stille, da vi startede, der var det fuldstændig klart. Og her der er det sådan, der er lidt lettere grumset. Så det er rigtig fedt. Vi fisker videre og ser, om så han ikke kunne være heldig igen her og mærke noget. Så følg med. Så er der fisk på igen. Dejligt. Den er i hvert fald lidt større end den anden, må man sige. Oj, det er en fin fisk. Fin fisk. Den huggede også lidt hårdere end den sidste, der røg af igen her. Men i hvert fald en pæn fisk her. Ja, det er flot fisk. Så. Ej, det er en flot fisk. Den skal vi lige have afkroget, så følg med en gang. Så er jeg i vandet igen, efter at have fået den her rigtig flotte fisk op på land, og den målte 54 cm, så det var jo skønt. Den er taget på den her sandeel motorolie i 23 gram, og jeg valgte at beholde fisken
så vi kan lave noget rigtig lækker mad ud af den. Så følg med og se, om der ikke skulle være lidt mere. Nu er det første kast, efter jeg fangede den her fisk. Så fedt, der er noget. Det er tredje fisk, jeg mærker. Den første fisk, den var meget lille. Lille havre, rigtig pæn lille havre. Og så mistede jeg en her lidt til højre for det sted, jeg står nu. Og fik den her nu her på 54 cm. Så det er skønt. Dejligt, der er noget. Søren er trukket lidt op ad kysten, og jeg kan se, at der begynder at komme lidt blå himmel ude i horisonten. Så lidt spændende i forhold til det her vejrskifte, vi har oplevet med først fuldstændig havblik, og så regn og meget vind, og til meget lidt vind igen, og nu hvor solen er begyndt at dukke frem. Så følg med og se, om der ikke skulle være lidt mere derude. Så er der skiftet. Det er skruen, tror jeg den hedder. I sådan en sølv, mat sølv. Nu er det nu. Brillerne er kommet på. Solen er kommet frem. Der er lidt svæv i vandet her. Så skal vi ikke håbe på, at det er nu, at den næste ørred melder sin ankomst. Men lad os prøve at se. Følg med. Og lad os håbe på, at det er nu. Det er nu, de er. Så er fisketuren ved at være slut for den her gang. Vi har fisket siden i morges, og da vi ankom til kysten her, der var der forholdsvis havblik og næsten ingen vind. Der var skyde, og efter cirka en times fiskeri, der kom regnen. Og så regnede det ellers 2-3 timer med noget kraftigere vind. Men vi har haft kontakt til fisk. Søren mistede desværre de to, han havde kontakt til, og jeg fik en fisk lige da jeg kom næsten. Og mistede en fisk, og så fik jeg den her fine havre på omkring de 54 cm. Jeg har fisket lidt forskelligt i dag. Primært har det været sandil igen, men jeg har fisket, udover sandilen har jeg fisket snorbassen i en mat sølv, og jeg har en grizzly i sådan en brun hvid her på nu. Så, lidt skift i avnen og meget omskifteligt vejr, som har gjort det lidt spændende. Det skal dog siges, at efter solen kom, der har vi nærmest ingenting mærket herude. Så lidt underligt. Man står lidt og håber på, at når det er overskyet, og der ikke har været noget til tid, så tænker jeg, når solen kommer, så kommer havren. Men det har ikke det har desværre ikke været gældende i dag. Der var de der, mens det var overskyet, og efter solen er kommet, så har der ikke rigtig været noget. Men i hvert fald en god dag på kysten her i fjorden, og håber I følger med derude og knækker brækken.